Velkommen til Måle for Teleskole. I dag var der en kursist i København, en skolelærer, som spurgte mig, hvad hvis jeg går i stå midt i en historie, og jeg står der helt blank foran mine elever, hvad gør jeg så? Jeg glemmer altid noget, når jeg laver en fortælling, og det er meget ofte noget vigtigt. Dengang jeg var nybegynder, så tænkte jeg, at historiefortælling, når jeg bliver rigtig dygtig, så vil jeg kunne huske alt, og så bliver det helt perfekt. Men historiefortælling handler jo ikke om at være en god husker foran sit publikum. Historiefortælling handler om nærvær mellem publikum og dig. Når jeg fortæller en historie, så er det som om, at jeg kan høre den med publikums ører. Så kan jeg komme til et sted, hvor nu kan jeg mærke, nej, der er jo noget, jeg mangler. Jeg har jo slet ikke fået fortalt det der. Det kan jeg høre, at publikum ikke ved. Så jeg bliver nødt til at gå tilbage. Og så gør jeg for eksempel sådan her. Ej, jeg har jo glemt at fortælle jer noget af det aller vigtigste. For I husker nok, at dengang Askepots mor døde, der lå hun for døden, og hun tog Askepot i hånden. Og så sagde hun, Askepot, du kommer til at savne mig, og når du savner mig allermest, så lov mig at gå ud i haven til fuglene og syng for dem, så er jeg hos dig. Og det var jo lige sådan, Askepot havde det nu. Stedmoren og stedsøsterne, de var grufulde ved hende. Hun savnede sin mor så forfærdeligt. Så Askepot, hun gik ud i haven til fuglene, og så sang hun. La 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 la. Og så videre, så videre. Så du kan se, glemmer jeg noget, så markerer jeg det helt fysisk. Jeg hopper tilbage i historien, hopper tilbage ind igen, og så er børnene fuldstændig med dig. Og jeg opfatter det ikke længere som en fejl. Faktisk tænker jeg mere, at det skærper publikums opmærksomhed. Kunne du lide fortælletippet? Del, like. Er der andre, der kunne have glæde af det, som du kender, så del med dem. Du kan følge kanalen her på YouTube, Måle Fortælleteater, eller du kan følge os på Facebook. Jeg poster hver gang, der er en ny film. Og husk, historiefortælling, det er livsmedicin.